taget til Nyborg Plejehjem for at besøge den haveglade Gertrud Sand. Hvad er dit navn? Hvad siger du? Hvad? Hvad sagde du? Hvad siger du? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Gertrud Sand. Ja, jeg har været pensionist siden 89. Ved du noget om teknologi, frøken Sand? Jeg har en stationær på 76. Den skriver godt. Udviklingen i vores samfund, den skrider altså for hurtigt frem. Hvad er din politiske orientering? Om jeg kan lide søstjerner? Nej, politisk holdning. Danmark skal i hvert fald hjælpe sig selv, inden de begynder at hjælpe de andre lande.